møbleringen er jo ligesom stregen under vores hovedidéer. Det er jo møbleringen, der skal være med til at bestemme, hvor folk bevæger sig hen, hvor folk opholder sig, hvor folk bevæger sig igennem. Og det er møbleringen jo en vigtig del af. Så er det jo også møbleringen, der er med til ligesom at give hele grundtonen. Det er jo det, du hænder har fat i, det er det, du sidder i, det er det, du rører ved. Så møbleringen er enormt vigtig i forhold til hele vores hovedidé. Jamen, samarbejdet med Doc 16 har været forbilledeligt, fordi der har været ro på, og der har været sådan en god pingpong imellem partnerne, så vi har altid syntes, at vi har fået svar på det, vi har spurgt om, og vi har altid ligesom kommet med på råd. Og vi er meget glade. Vi er meget glade for slutproduktet. Og det vigtigste er jo sådan set, at når vi har været hernede, så når hoteldirektøren for Red er, og de siger, at de er glade, så er vi jo rigtig glade.